Virksomheden Wellness Nordic er specialiseret i sanse- og vestibulær stimulering, skabt af lineære gyngebevægelser. Tusindvis af patienter rundt om i verden har fundet ro ved at blive stimuleret på deres sanser i Nordic SensiChair. Seneste skud på stammen er Nordic SensiSleep. Det er en gynge, som monteres under en pleje- eller en hospitalseng og kan bidrage med stimuli til sanserne hos den immobile og sengeliggende patient. Ukendte hospitalsmiljøer, akut opstået sygdomme og eventuelt operationer kan være forvirrende og skræmmende for patienter med kognitive udfordringer. Det kan udløse uforståelig adfærd og forpinthed, som kommer til udtryk ved f.eks. agitation, irritation, aggression og angst. Adfærd, som skræmmer de pårørende, forstyrrer medpatienter og kræver ekstra tid og indsatser fra plejepersonalet. 30-50% af patienter over 65 år udvikler delirium på et tidspunkt under deres hospitalsophold. Delirium er tæt forbundet med demens, og hver fjerde seng på akutafdelingerne vurderes at være optaget af patienter med demens, ligesom delirium også er et udbredt problem på landets demensplejehjem. Heldigvis kan vi hjælpe både utrygge og sengeliggende patienter. Det at blive gynget eller vugget, altså modtage vestibulær stimulering i kroppens længderetning, har igennem årtusinder været anvendt til at berolige mennesker. Vestibulær stimulering aktiverer den parasympatiske del af vores nervesystem. Det er den del af nervesystemet, som har til opgave at bringe kroppen i ro efter fysisk og psykisk belastning. Ved at anvende vestibulær stimuli i form af gyngning og vugning, kan vi vække den tidlige hukommelse og fremkalde minder, som bringer glæde, skaber ro og dyb afslapning. Derfor kan gyngning og vugning mindske symptomer på både delirium og demens. Det kan forkorte indlæggelsestiden, reducere dødeligheden og bidrage til nedbringelse af antipsykotisk medicin. I samarbejde med Danske Hospitaler og Plejehjem har Wellness Nordic derfor udviklet sengegyngen Nordic SensiSleep, støttet af Innovationsfonden og EU's regionale udviklingsfond. Nordic SensiSleep anvender bløde lineære gyngebevægelser til vestibulær stimulation. Den er et led i non-farmakologisk behandling af delirium hos ældre og skrøbelige patienter. Nordic SensiSleep er testet på dilerøse patienter på ældre medicinsk afdeling på Herlev Hospital. I 80% af tilfældene faldt patienterne i søvn eller til ro, og netop søvn er vejen ud af tilstanden delirium. Mere præcist faldt 56% af patienterne i fuld søvn, og efter en halv time sov over 70% af dem fortsat. Plejepersonalet vurderede, at sengegyngen var effektiv i knap 9 ud af 10 tilfælde. Testen viste få bivirkninger og afdækkede, at Nordic SensiSleep er et sikkert og effektivt non-farmakologisk redskab til at reducere gener ved delirium. Nordic SensiSleep er udviklet til almindelig pleje- og hospitalsenge. Den placeres nemt under sengen og anvendes typisk 1-2 gange om dagen i forbindelse med søvn og hvile. Den bløde rytmiske gyngebevægelse leveres af produktets specialprogrammerede LINAC motorsystem med tilhørende fjernbetjening. Nordic SensiSleep har 4 gyngeintensiteter og kan indstilles til en varighed på enten 30 eller 60 minutter. Nordic SensiSleep er let at betjene for sundhedspersonalet.